Velkommen til Yrte Random Gaming. Og i dag, der spiller vi Defend Your Nuts. Og jeg håber ikke, det er sådan et spil. Og hvis man taber, så går det galt på nødderne. Ja, vi gider altså ikke lige at have det. Lydene, det er fint nok. Okay, man samler dem op. Okay, det er faktisk rimelig højt. Go! Jeg tror, jeg har set det her spil før. Eller jeg har spillet det før. Det er sådan noget, hvor man skal skyde dem ned, og så skal man komme igennem en hel masse dage. Og jeg ved ikke, jeg tror ikke, det ville være så exciting, hvis jeg bare skulle sidde og vente. Så det kan godt være, at der er et par cuts i den her video. Who knows? Det ved man jo aldrig med sådan nogle videoer. Men jeg vil også bare lige sige, at I er en stor del af den her serie, når serien den handler om at spille spil på Y8. Så I kan bare skrive, hvad I synes, jeg skal spille ned i kommentarerne. Og I kan jo selvfølgelig også bare skrive, at I kan lide serien eller sådan noget. Eller bare sige, spil det, eller jeg kan godt lide serien. Fordi det fortæller mig, at I godt kan lide den, og I vil se mere af den og sådan noget. Og hvad I vil have mig til at spille. Og det hjælper mig godt på vej. Så det ville bare være meget dejligt, hvis I gjorde det. Og det har jeg også lagt mærke til, at der er nogen, der har gjort. Så det ville bare være dejligt, hvis I vil fortsætte den support. Det er dejligt. Så ja. Men det her, det er et spil, der... Jeg ved ikke, om jeg gider at vise det hele, fordi det er nok lidt kedeligt bare at se mig skyde. Så det kan godt være, at vi giver en update for hver gang en dag den er slut. Eller sådan noget i den stil. Det tror jeg lige, vi gør. Vi gør lige finish den her dag. Damn, sådan. Damn. Okay. Så vi køber lige nogle af de her minefelter. Og så ses vi bare, hvor den her dag, den er færdig. Så har vi lige klaret lidt mere, så opgraderer vi de her bomber. Så der kommer nogle flere bomber hernede. Og jeg tror også, man skulle bruge penge til at købe det der nye våben. Så vi sparer lige op, og vi køber nogle. Når man får nogle penge, nu kan vi købe dem her. Den her, og den koster penge at bruge. Ja, det skal jeg. Yes. Trykker bare på 1, hvis man vil have boon og sådan noget. Det vidste jeg godt. Wow. Bam. Get wrecked. Så kan man også få skud af at dræbe dem. Så det er vel meget godt. Bam. Get wrecked. Sådan. Vi finishede den der dag. Og så fik vi endnu en ny gun. I like it. Køber bare en masse skud. Så har vi lige træerne her. Og jeg viser jer lige, hvordan de alle sammen de virker. Sådan I også ved det. Your face. Den er ret episk. Det er meget nemt at sigte med den. Det kan jeg nok også godt regne ud. What? Kaniner? What are you doing here, mate? Mate. Det her, det er ikke et sted for kaniner. Nå. Så eksploderede han. Men ja, basically det den her, den gør, den er meget nemmere at sigte med. Så det er bare den gør. Fedt nok. Get wrecked, son. Bam. Okay. Nu kan man kan også opgradere dem, og det har jeg faktisk ikke engang gjort endnu. Men nu har vi fuld væg, og det er også en god ting at have. But you shall not pass. Vi nakkede endnu en dag. Jeg tror bare, jeg vil starte med at opgradere de her bomber og sådan noget, fordi så kan vi begynde at koncentrere os på våben og sådan noget bagefter. Så. Ja. Hit them where it hurts. Oh my god. In your face. Bam. Boom. Og bam. Endnu en dag, og så har vi fuld opgraderet bomber. Så nu køber vi lige nogle flere skud, og så begynder vi ellers bare at opgradere våben og sådan noget. Så det bliver meget nice.
har vi så fået klaret endnu en dag, og vi opgraderer nu vores den her shotgun, fordi det er den, jeg bruger lige for tiden. Så vi kan se her, når den der dagen lige begynder, så bliver de bare dag. Den er rimelig OP, fordi den kan dræbe flere ting på en gang. Og jeg behøver ikke at have sådan en linse, og så ikke kunne skyde flere på en gang. Så den er helt vildt nice. Kom on, dag. Og bagom. Nu kan vi få en bazooka. Det vil jeg gerne. Jeg har også lige glemt at sige, hvordan spillet overhovedet virker. Dem der flyver, de prøver at komme over til nødderne og så tage dem herover. Og dem der er her, de prøver, wow, nu kommer der en ny. De prøver at gå ind og smadre væggen. Og så bliver væggen jo bedre med flere liv. Og så prøver de at gå ind og tage alle nødderne der. Så wow, den er faktisk rimelig god. Bam. Sådan, det bliver lidt lettere nu det her. Så ja. Det er rimelig nice. What? Nej, get wrecked! Kan jeg lige prøve at give et eksempel her på, hvordan den tager en? Prøv at se. Det er ret irriterende. Så det vil vi ikke have, skal jeg. Og vi har klaret nu den dag her. Det bliver nok lidt meget det samme med, nu har vi gjort det, nu opgraderer vi det. Men ja, sådan er det her spil bare. Den er faktisk rimelig OP, så den køber vi lige en masse skud til. Det er... Vi har da også en rimelig god score. Jeg ved ikke, hvor langt det her spil det er. Det har jeg ikke rigtig nogen anelse om. Men jeg har på fornemmelsen, at det kommer til at tage lidt tid. Og jeg har faktisk lige lagt mærke til nu, at når de bliver ramt af den her... bazooka, så brænder de, og så skader de sådan lidt ad gangen. Prøv at se ham der. Det er meget nice. Vi har nu fået det. Og jeg tror, at I er begyndt at forstå lidt, hvordan det er, det her. Så jeg tror lige, at jeg går igennem lidt flere dage, og så prøver jeg også lige at research, hvor mange dage der er i det her spil. Sådan at, ja, sådan at, okay. Jeg har fundet ud af, at der er 20 dage, og så en boss battle. Og jeg er ikke sikker på, om boss battle den er på den 20. dag eller ikke. Så vi må bare, jeg vil også gerne lige vise jer den 20. dag. Men det jeg gør lige nu, det er jeg lige opgraderer den her, og så laver jeg noget preparation, så at jeg har fuld af hver af dem her. Fordi at de er alle sammen brugelige, og de kan alle sammen være gode. Så ja, nu prøver jeg bare lige at kæmpe, indtil vi kommer til dag 20. Okay, vi er kommet til dag 20, og jeg vil gerne opgradere noget, så vi opgraderer den, så gør vi fuld af dem her. Og så opgraderer vi lige vores bue, så den skyder med flere pile. Og hvorfor jeg opgraderer kun dem her og ikke den her? Det er fordi, at dem her, den bruger jeg til dem, der er oppe i luften, fordi den er så nem at sigte med. Og den her, den bruger jeg bare til, når der kommer en masse af de kæmper, så kæmper det lundeligt. Men så skyder jeg bare dem med den her. Så vi prøver lige at se, om det her, det er boss battlen. Yes, det er det. Big spender. Oh yes, så kommer boss battlen. Og jeg kan ikke helt huske, hvordan det var, man skulle. Så gør han et eller andet, og så skal man skyde ham med en pil lige der. Bum. Og så er det sådan, man dræber ham. Så det her, det bliver en epic fight. Kom on. Okay, vi skal skyde ham med en... Dem der, lige der. Det her, det er faktisk ikke alt for svært. Det kan være, vi kan nakke ham. Jeg fjerner dem der. Nej. Dumme ting. Okay, jeg tror vi skal være klar på at have til at passe til. Pil. Så skal vi lige dem her. Fordi dem har vi jo ikke der. Det er ikke så godt at han eksploderer så mange. Grønne. Det er ikke så godt. Pil til face. Pil lige til hovedet altså. Kan du bare give mig en med den her? Den er meget nemmere. Yes.
tror faktisk også, der er en 2 af det her spil. Men hvis I gerne vil have 2'eren, så kan I lige give en like, og så er I ved, at I eller bare skriv det ned i kommentarerne. Fordi det har jeg bestemt ikke noget imod. Det kan også godt være, at jeg bare ender med at spille 2'eren. Alligevel. Men BAM! BAM! Hvad drab lige ved Mester Sværen her? Så mit navn, det skal være Da Pro. Da Pro. Altså, Da Pro, ja, sådan. Det var Dis Nuts. Så ja, jeg håber I kunne lide det. Det spiller glitchet lidt ud, men det er okpgaming.dk, og vi ses på den anden side. Hej, hej.